Nå, unger, lad os snuppe nogle instrumenter, og så trykker vi den af. Sådan, Jason. Det er et godt beat. Skal guitaren lige klar til at lægge lidt hurtigt på, unger? 2, 3, 4. Lad vi have det lidt mere ambrosyre. Så kører vi. Navnet det er Arne, og jeg kan lide musik. Jeg underviser 6. A i klaves og rytmik. Hele klassen spiller, og alle giver den gas. Og når beatet pumper, så henter jeg mit bas. Og lige pludselig er vi sendt til sted, og alle børnene synger med. Tak skal I have.